Jeg synes, det er begyndt at blive et rigtig stort problem faktisk, især også i den seneste tid, der er rigtig mange, især lidt på vores alder og lidt yngre, som jo ikke tænker sig om, hvordan det kan have konsekvenser fremover, og hvor mange mennesker, der rent faktisk kan se de ting, der bliver lagt ud. Altså, jeg tror, at den største fejl ved det her, det ligger i, at folk eller unge eller sådan noget, de nok ikke er klar over, hvad de egentlig gør, når det er. Og de tænker bare, at det er jo bare et billede, jeg sender til min ven, men det er det jo overhovedet ikke. Men jeg tror helt klart, altså det kræver jo en fælles indsats for politikere og skole og forældre, hvis man ønsker at ændre en kultur. Altså en ting, jeg har tænkt over, det er, at man har jo oftest, der har man seksuel undervisning i folkeskolen, ikke? Der har, synes jeg, aldrig nogensinde, man har rigtig hørt noget om det her. For mig ville det også være ret fint, at hvis man snakkede om det i klasser, eller hvis en mediepersoner eller sådan noget, valgte at tage det op, så det blev mere udbredt og måske ikke så tabubelagt. Altså det bedste, man nok kan gøre, er at oplyse dem om, at det er forkert. Altså, jeg oplever, at jeg er meget heldig, at jeg kan snakke med mine forældre om det. Men jeg oplever også, at det er ikke alle, der kan det. Altså, der er mange, der føler, at det er noget, de selv skal tage hånd om, og det er noget, de selv skal kunne klare, fordi nu er de blevet gamle nok til at klare det selv. Altså, jeg taler ret meget med mine forældre faktisk om det, især efter det er blevet sådan lidt mere sådan almen emne, og man ser det tit på i fjernsynet, eller i aviser, eller på Facebook og sådan nogle steder. Men vi snakker rigtig meget med både sådan, så familie, hvordan vi sådan reagerer på, hvis andre har delt noget, men også hvis vi for eksempel selv modtager noget, hvordan man behandler det. Hvis man lagde meget mere vægt på de sociale medier og de sociale, altså de rettigheder, du har der, og hvad der er forkert ved, når du bruger dem. Fordi at det er jo, altså det er jo, når du er de yngste år, det er jo der, du lærer mest, og det er der, du bliver påvirket mest til at skabe de her normer, og hvor det er, altså hvordan normerne skal være. Og der tænker jeg, at det er i hvert fald der, du skal tage ind, men du skal også køre den op igennem hele altså gymnasiet. Vi har seksualundervisning i et modul, som svarer til halvanden time på vores gymnasie. Og der snakkede vi om sexsygdomme og grænser, ja. Men ikke om det her konkret. Men det havde nok været en god idé nu, når man kigger tilbage på det. Jeg synes, man må tage op i skoler og have sådan nogle moduler, fordi det er vel en form for fag, ligesom så mange andre ting, at blive undervist i, hvordan man omgås der, men også i forhold til, hvordan man beskytter sig selv på nogle punkter. Så jeg synes, det bliver ret brugbart og ret oplagt at lægge det ind i sådan nogle moduler. Helt enig.